på Loyola. Jeg har i dag en meget velsmagende tomatsuppe. Og så er der sådan noget spinattærte, og det hele til 690 under 20 kroner. Som så vanligt i bygningerne nede, så er facaden den er kun en tiende del af det hele. Men det er så Minerva Gymnasium. Og der har vi det næste gymnasium. De ligger jo herinde i centrum. Jamen, der er de jo nu engang blevet lagt for 100 år siden, og så kan man lige godt lade dem blive liggende. Den er ikke i stand sat, den her bygning. Det kunne tyde på, at det ikke kan betale sig på grund af konstruktionen muligvis. Opbygget ligesom Amalieborg med noget træfundament og noget træskelet. Og da bygningen ikke er blevet renoveret, så kan vi stadigvæk se skudhullerne fra 56 med håndvåben. Det kvarterer jo stadigvæk masser af små butikker og værksteder. Og jeg har boet en filosof. Og så er dagens avis ankommet. Og så skal vi have tørre skøjter og støvler og strømper. Og så er der folkemusik på radioen på den kanal, der hedder Dano. Og selv på ungdomskanalen er der dømt Ude på landet og gamle dage, som på alle de statslige, de 4-5 statslige kanaler.